og to gange på tommel ned. Jamen, hvor jeg så kan ikke efterlade? Nej, det er hele pointen. For helvede din bonus. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian. Mit navn er Brian. Og du er landet på den danske brummebasse, min kanal. Velkommen til. Det er en helt almindelig nede på jorden tirsdag. Og klokken er 6:49, jeg skal til afsted. Hvis jeg skal komme alt for sent over til det første skolebarn. Vi fik luft i dækken i går, det gik rigtig godt. Jeg synes muligvis godt, jeg kunne se en forandring i dækkene. I brændstoffet. Nok mere brændstoffet end i dækkene. Ja. Og det er jo dejligt et eller andet sted, så man ikke bare bruger og løser det brændstof der. Fordi det er jo altså nogle dyre dråber, der er lige i øjeblikket. I forhold til, hvordan tingene har været. Det er den største udgift, der er i en virksomhed. Og især ikke i en tilfældig virksomhed, men i en virksomhed som vores. Der er det jo rimelig væsentligt, at man et eller andet sted lige tager højde for at gøre, hvad man kan gøre for at spare på brændstof. Yeah. Jeg vil køre over hen med første skolebarn, så ses vi senere. Jeg er færdig med at køre min skolebørn, og er trykket to gange ny tur for at se, om der skulle komme noget ud. Der kom ingenting ud. Så jeg er blevet sendt til hjemmezonen. Og der kører jeg hen nu, når jeg har tanket. Fordi vi havde en ordentlig tur til Aalborg i går, jo. Det var hyggeligt. Og jeg havde faktisk en god tur rundt i går. Vi har stjernen på træsøjlen. Vi har 9,2 på 41 km. Med en gennemsnitshastighed på 40. Ja, det er ikke dårligt. Det er ikke dårligt. Det er i hvert fald bedre end 10,2, altså. Bare for at sige noget, ikke? Vi holder simpelthen i kø på grund af det T-kryds op i den anden ende. Der er simpelthen så lang kø, at det går ud over rundkørslen i Skørping. Jamen, det er sindssygt et eller andet sted. Men jeg kunne forestille mig førhen, når der var tog og alt sådan noget. Der var en gang, hvor man ikke kørte ned igennem tunnelen, eller under broen, som den hedder. Det hedder vejen faktisk. Vejen hedder under broen. Men der var en gang, der gik vejen faktisk derover i stedet for. Og så gik den over vejen. Og det vil sige, at man skulle der var bomme og alt sådan noget, der lukkede vejen til. Og så kan jeg forestille mig, at det her det ser værre ud, end det gør nu. Men det her, det hjælper i hvert fald ikke på brændstoføkonomien. Det er da helt 100. Kan han da se noget? Det kunne han godt. Han havde tofingersystemet, du. Det var tre hilsende køretøjer. Det var lækkert. Det går lige dopaminen, eller det går lige nervesambruddet, eller jeg ved det ikke. Jeg kører over tanker. Var der noget, jeg gerne vil sige til jer? Jo, budget. Hvem af jer lægger budget? Nu spurgte jeg op på streamen i søndags, fordi jeg havde lige lavet mit budget i søndags. Og det er to år siden, jeg sidst kiggede på budgettet. Og alligevel så er det kørt. Alligevel så er det kørt, uden at jeg har... Jeg ved ikke hvordan. Fordi at tallene har forandret sig. Der er noget, der er stenet, og så er der noget, der er falden, og så er der noget, der... Ikke, der er ikke så meget, der er falden, men der er noget, der er falden i hvert fald. Men det her, det siger jeg bare, det er ikke godt for brændstoføkonomi. Vi kører på 15, og vi kører 10 km i timen. Og hvis jeg slipper bremsen, så kører jeg alt for stærkt. Men så falder den til 2,3. Men jeg kører for stærkt i forhold til dem foran. Så går det opad. Så er den oppe på 13, 14, 15, 17, 20, 21, 24, 30, 40. Og så gik den ned på 0. Hvad fanden gik det ud på? Jamen jeg ved ikke lige, hvad jeg skal give her. Jeg har spurgt jer om det, jeg vil spørge om. Og det var det. Så var der faktisk ikke mere. Han så ingenting i dag. Det var faktisk lidt sjovt, fordi han plejer at være god til at hilse ham nu. Der kommer skidtkarlen her. Vi ses senere. Når der skal tankes. 20 liter. 20 liter. Det var alt, hvad det kunne blive det. Men lige var vi også ude at køre i går. Og vi var på E45 i går. 20 liter, jeg kom ind langt omkring, så jeg synes faktisk, det er okay. 300 liter. 3.897 kroner.
20 liter. Og så 78. 20 liter kommer 78. Giver ikke engang 300 kroner. Det er crazy. Det er crazy shit. Nu er vi at køre hjem, så vil jeg redigere. Så vil jeg se, hvad dagen ellers har at byde på. Det er ikke TV. Jeg har fået en opgave, der hedder at køre ned til noget totalt lokalt herne i Hobro. Hent noget derinde, og så hent noget andet, aflever det et andet sted i Hobro, og så hent noget andet der i Hobro, og så kører det til Skejby sygehus. Det er, hvad den siger lige nu og her. Men lad os nu se, når vi kommer ned, om de så ender på det, eller om den får lov til at komme med en anden køretøj, eller et eller andet stil. Det må tiden vise. Men nu kører jeg derinde, og så ser vi på skidt. Se senere. Skejby sygehus fra Hobro. Kunden havde en situation, der gjorde, at den ikke kunne få selen dernede bagved rundt om livet. Så jeg var nødt til at have den til at sidde ved siden af mig. Hvilket jeg som regel sjældent gør, fordi jeg gider ikke det der med, at jeg skal sidde og bede dem om, er du sød og flytte dig, er du lige sød og holde dig tilbage, er du lige sød i det baglands, er du lige sød, er du lige sød, er du lige sød. Så for ikke at sidde og skal sige sådan til kunden, så siger jeg bare ned bag med dem. Hun skulle have en sel på, og det kunne hun ikke få dernede. Så hun røg heroppe foran. Og da hun så sidder heroppe foran, så kan jeg ligesom ikke sidde og så lå mig selv for gul bil. Men jeg tror, hvis jeg ikke tager fejl, så mødte vi omkring 19 køretøjer, der var gule. Det var alt lige fra ambulance til små biler til store lastbiler. Alt var gult. Og jeg har sådan et køretøj på den her lige gummigede gravkoer og den slags. De er jo designet til at grave. Det der i navnet ligger. Ikke? Gummigede er jo ikke en racevogn. 19 slag mangler. Og nu kommer jeg nemlig til at holde i kø heroppe af. Sådan der. Og så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Så er vi på den sikre side. Afleveret kunden, trykket ny tur, og er nu på vej op til mine skolebørn. Det havde jeg godt lidt på fornemmelsen. Jeg er ikke bare lidt forsinket, jeg er meget forsinket. Men jeg forstår heller ikke, at de ikke registrerer, at første tur, jeg var ude på, Den er nede omkring Hobro, og nede ved Hobro, der er der altså noget med noget vejarbejde i et eller andet område, som bare gør, at man kan ikke bare komme afsted, som man gerne vil, med at hente sin kunde. Google var da helt bipped op i forhold til det, fordi den vej, jeg parkerede på, var faktisk der, hvor den sagde, at kunden skulle bo. Hvilket så ikke gav mening, fordi nummer 18 lå derovre, ude på den vej, hvor der var mega vejarbejde, midt i det kryds, hvor jeg skulle gerne frem eller tilbage, eller et eller andet. Jeg kunne ikke komme nogen steder der overhovedet, som i overhovedet. Det var eddermame træls. Jeg måtte jo bare stille vognen, og så bare begynde at spacere, og så håbe på, at kunden ikke var et eller andet totalt gangbesværet person, der ikke havde nogen, altså, der virkelig kunne gå den distance. Han havde faktisk noget med døje med benene. Det var lidt noget pølse. Men jeg endte med at få ham med. Hurra for det. Hvis jeg skulle få den alternative rute, så skulle jeg faktisk hele vejen rundt om ned igennem byen, og så hele vejen ud og udenom byen. En gul bil mere. Hele vejen ud af byen, for at kunne komme derop, og det er fuldstændig latterligt. De har lukket kryds af, der faktisk fuldstændig gør, der forbinder byen på en måde. Nå, pointen er bare, at jeg er i Skejby og på vej til Skørpenge, og jeg kan så sige, at jeg pt. Er 14 minutter forsinket ifølge NT. Altså, der er noget med, at de skriver, turen er lovet til, og det har de sat i parentes, 15.00, og der skal turen så starte. Jeg er først frem 14 minutter over 3, altså 15.14. Først der er jeg fremme. Det synes jeg ikke er super fedt, men jeg havde været endnu mere forsinket, hvis det var, at jeg havde, så måtte jeg jo ringe ind til NT og så sige det. Jeg kunne have ringet ind til NT og så sagt, prøv at høre, ifølge de GPS-koordinater, så der er jeg overhovedet ikke, hvor jeg skal være. Det var jeg faktisk lidt træt af. Var det lige gummistøvler og nederdel? Nej, okay, det var knæhøje støvle eller ankelhøje, hvad hedder sådan noget? Mellem knæ og ankel. Lægstøvle. Er der noget, der hedder det? Lægmuskelstøvle. Vi ses senere. Jeg har fået sat alle mine skolebørn af, og jeg har været nede, og jeg kom for sent. Fuldstændig korrekt. Normalt så plejer jeg at være 14.45 cirka. 14.50, 14.45 plejer som regel at være ud og hente det første skolebarn, som er i en af de her satellitskoler, som jeg snakkede om før. 45, 14.50.
Når jeg så bare er 8 minutter forsinket, ikke også? I forhold til den tid, som NT mener, jeg skal være der. Hvilke 8 minutter over, så er det jo, hvis vi siger bare 14.50, ikke? Så er det jo 18 minutter. Det synes jeg ikke er fedt. Så jeg følte mig enormt meget forsinket. Og der kunne jeg godt have tænkt mig, at man har haft lidt bedre kommunikation imellem skole og vogne. Fordi så kunne jeg have telefoneret en af de lærere, der er ude på stedet derude, og så sagt, nu skal du lige høre her. Jeg kommer for sent, så er du sød at tage drengen med ned til storskolen, så behøves jeg ikke at køre ud på satellitskolen. Hvis han alligevel er den sidste, så kan de lige så godt lige tage ham med derned. Så kan de to pædagoger eller lærer, eller hvad det nu er for nogle dimser, der render rundt derude og spiller fandango, så vil de kunne få fri til deres givet tid. Hvis han alligevel er den sidste, der står og venter 8 minutter på, at jeg kom, så er det samme. Jeg er hjemme. Sådan der. Men jeg var helt nede på 8,5, indtil jeg kom på landevej. Så røg jeg op på 8,6. Og det er jo ikke, det er jo ikke tossifæ. Nej, det er det ikke. Ikke? Og i dag skal jeg lige huske at slukke den her over. Så er der en stop recording. Fordi jeg lavede en mega lang en på et tidspunkt også, hvor jeg så ender med at trække stikket ud. Gå ind til mig selv, og så tro, at jeg har slukket foran. Det har jeg så tydeligvis, ikke? Jeg har bare... Den skærmen der, den er som regel sort eller mørk, ikke? Så tager man bare og trækker den ud, og den er stadigvæk mørk, og så laver den faktisk timelap af, at jeg gik indenfor. Så det var ikke super fedt. Så i det, jeg tænker, så skal jeg overføre min video. Så overfører jeg jo så ingenting, fordi at jeg bare trækker batteriet ud. Så slukker den, så får den jo ikke lukket ned, den får ikke sluttet ordentligt af på sin videooptagelse. Så det er noget puls. Det er ikke så godt. Jeg tror lige, vi tager den her med ind til ladning. Jeg vil lov at sige tusind tak, fordi du kiggede forbi. Mit navn er Brian, og det her er Den Danske Brumbasse. Kan du holde den flyvende til næste gang, vi ses? Moin så længe.